Nicolaj Wallis, efter Vejlekampen er du kommet på rundens hold med i TV3 Sports eksperter i Offside. Hvordan er det at blive kommet på sådan et rundens hold? Det er fint. Det er meget sjovt. Jeg sad og så programmet, og så kom mit navn op. Så det er altid fint at få lidt ros for det, man løber og laver, så det er da dejligt. Og så var det et meget målrigt opgør, vi havde i Vejle, hvor du også selv kom på måltavlen igen. Hvordan var det at få scoret igen? Det er selvfølgelig dejligt. Jeg er offensiv spiller, og jeg skulle gerne score nogle mål og hjælpe holdet på den måde. Så det er selvfølgelig fedt, og jeg blev rigtig glad og fed sejr at få scoret 4 mål. Det er en bonus. Ja, så på søndag venter Nordsjælland på hjemmebane, og Jyske Bank de har sørget for, at der er gratis entré. Hvordan er det at spille for fyldte tribuner? Ja, det er selvfølgelig rigtig fedt. Altså, det var en sindssygt fed kamp mod AGF. Rigtig ærgerligt, vi ikke kunne give dem et bedre resultat, men vi håber, at så mange som muligt vil komme ind, især nu, når det er gratis. Og synes, at selvom vi tabte mod AGF, at det var en fed oplevelse at være der, så vi håber at se så mange som muligt igen. Og så med Nordsjælland, spillestilen minder meget om hinanden. De spiller også på kunstgræs hjemme i Farum. Hvad tænker du om kampen? Jeg tænker, det bliver en fed kamp. Det er to hold, som gerne vil spille fodbold langs jorden, og som er gode til det. De har en hel masse fart, så det er nok noget af det, vi skal tænke mest over. Men jeg tror, vi kommer til at gøre det samme, og vi tror på det ligegyldigt, hvem vi møder. Så jeg glæder mig rigtig meget. Ja, og alle dem, der forhåbentlig møder op på søndag, kommer de på stadion og ser en sejr? Det vil jeg da håbe. Altså, det er den indstilling, vi går ind med hver eneste weekend. Så jo, det er helt klart målet at give dem en sejr.